Hej alle sammen. Jeg har lige snakket lidt om Market Crash nu, hvor der er rigtig mange, der spørger mig. Så det Market Crash det egentlig går ud på, det er, at der kommer Team 4 her snart. Og derfor vil folk sælge deres hold og spillere meget billigere, på grund af at de vil gerne vil have råd til pakker. Og derfor bliver alle spillere direkte billigere, og derfor kommer der et Market Crash, som gør at alle spillere bliver billigere. Så det vil være smart, hvis I sælger jeres spillere nu. Ellers så mister I, eller taber I rigtig mange coins på det. Så hvis I ikke vil tabe nogle coins på det, så vil det være en god idé at sælge jeres spillere nu. En anden ting er, at jeg er blevet hacket på min anden YouTube kanal, som var FIFA Della, og derfor har jeg lavet den her nye en, som hedder W2 Della. Ja, det bliver den, jeg kommer til at bruge fremover. Elgato det bliver snart købt, da min anden på en eller anden måde er væk, så jeg køber snart her en ny. Og som I kan se, så har jeg solgt har jeg ikke noget godt hold endnu. Jeg har masser af coins, men det er bedst, at de bare køber et hold til 10-15k, som I kan klare jer med indtil Market Crash derovre. Og ja, det var det egentlig. Og hvad er der mere? Nej. Nå ja, jeg startede tidligere af med en sponsor. I må meget gerne tjekke ham ud. Jeg kommer til at sætte et link ned i description. Han sælger de billigste FIFA coins. Og det koster 50 kroner per 100k, så jeg sætter et nummer til ham og et link til hans Facebook side ned i beskrivelsen af den her video. Og ja, vi ses i næste video.